Halløjse, goddag, goddag, og velkommen til en vigtig opdatering for MrElite.dk. Inden vi rigtig begynder, vil jeg bare lige sige, at MrElite.dk den ligesom ikke bliver lukket ned. Altså kanalen stopper ikke, jeg holder ikke op med at lave video eller noget. Det er ikke sådan, nogen skal blive bange for, at kanalen stopper på den måde. Men jeg har overvejet noget i sådan cirka 2 år nu. Og det var rigtig noget, der skulle først tage effekt her til næste år efter sommerferien. Men på grund af, at jeg ligesom har indset efter de sidste par uger, at det er nødt til at ske lidt før, at jeg gør den her plan, jeg har tænkt i længere tid. Og min plan, den er primært bare, at jeg ikke kommer til at lave 7 videoer om ugen, eller 14 videoer, eller så jeg laver highlight. Jeg kommer i fremtiden til at kun lave 2 videoer på den her kanal, og det er ikke fordi, jeg ikke gider lave YouTube-videoer, det er ikke fordi, jeg bliver træt af det. Jeg ser stadig YouTube som en hobby, som jeg holder meget af, og jeg synes, det er fedt community, og jeg synes, dem, der skriver på min kanal og mine videoer, altså, jeg synes bare, at jeg får rigtig god feedback, og jeg synes, folk er skide flinke, og jeg synes, det er utroligt, at jeg er på så mange abonnenter. Men hele taget, det der er hen, det er, at jeg er selvfølgelig begyndt igen på min uddannelse. Lige nu så er jeg ved at få min gymnasiale uddannelse, altså jeg er ved at studere på HF. Det er mit andet år, og næste år der skal jeg så begynde på universitetet, og det var ligesom grunden til, at jeg tænkte, at det her det først skulle tage effekt. Det næste år. Men min uddannelse lige nu, den bruger for meget tid til, at jeg ligesom kan lave sådan 7-14 videoer om ugen. Så derfor har jeg valgt at gå ned til 2 videoer om ugen. En fredagvideo og en søndagvideo. Kæmpesmænd og fredag forbliver, fordi det er min ældste serie, og det er den serie, jeg holder mest af. Og søndag, den har jeg ikke helt fundet ud af, hvad det bliver til. Det finder jeg på det tidspunkt. Primært det, jeg gider hen til, det er bare, at uploadingen den bliver meget mindre i fremtiden. 2 videoer om ugen, og så laver jeg ikke mere end det, og så er det punktum. Fordi at jeg kan ikke overskue både min uddannelse og at lave så mange videoer. Jeg havde endda lovet, at jeg gider lave let's play og alt det, og jeg har lidt nederen på over det her, men jeg ved også godt med mig selv, at min uddannelse kommer ligesom først, og det er den, jeg skal tænke mest på. Det er jo min fremtid, jeg skal tænke mest på der, og YouTube igen er bare en hobby. Så det var faktisk egentlig det hele, og jeg ved, jeg havde lovet at lave 7 videoer om ugen og komme tilbage til det der, og jeg troede, at jeg kunne så nå at optage en god del videoer hver dag, jeg kom hjem, men problemet er bare, at jeg bruger sådan, 4-5 timer bare på normal, lige nu, bare på at læse op til lektioner og forberedelse og lave lektier og alt det der. Starten af året, der er det altid nemmest, så det betyder, at jeg får mere at lave. Så jeg ved bare hele tiden, at jeg vil ikke kunne både og i det her tilfælde. Jeg vil ikke kunne gøre begge dele. Så det var egentlig det hele, jeg havde at sige. Så vil jeg faktisk bare afslutte her, så kan I have en rigtig god dag.